I Danmark må optikere selv bestemme prisen på briller. Som forsøg har vi givet to helt ens briller to vidt forskellige priser. Nu tester vi, om de dyre briller gør en mere populær hos pigerne. Hej. Hvad skal du med hjem til mig? Pizza og knalde? Nå, du kan måske ikke lide pizza? Nej, man bliver ikke mere populær med de dyre briller. Kan du se pointen? Ellers trænger du godt nok til briller. Louis Nielsen giver dig lige nu to briller til en brilles pris. Tilbuddet gælder også flere stykker glas.